holiday. Oh. Velkommen til Gangalore. Hejsa, og velkommen til Kangerlussuaq i Grønland. Det er dag 1 på Christians og mig vandretur Arctic Circle Trail. Klokken er nu 8:30, og vi bliver hentet af en pickup truck her klokken 9, og så bliver vi kørt 16 km ud til trail start, hvor at vandreturen rigtig kan begynde. Så har vi sovet inde i lufthavnen, hvor der ligger et hotel. Der ligger også et cafeterie, hvor vi fik aftensmad, og vi har lige spist morgenmad inde i restauranten. Der ligger også en souvenirbutik, hvor at vi fik købt gas til vores bus, og Christian fik købt sig en kaffekop, fordi at, det havde han lige glemt på pakken. Men nu er vi faktisk klar, og ja, glæder mig helt vildt til at komme afsted. Men regnstyrene er ikke gode på det sidste. Nej. Så er der frokostpause her, Glæn. Jo. Ja. Det kan vi godt lide. Det er bare lækkert, altså. Nå, nu er vi gået. Mit bud vil være 14 km den første dag, hvor vi skal gå 20. Og er kommet til den første, sådan for alvor, watercrossing. Så vi skal lige støvler af, crocs på, nok også bukser af, og så skal vi lige krydse noget vand. Det ser sådan her ud. Nej, jeg vil prøve. Wish me luck. Ja, det er koldt. Jo, lidt koldt. Det vil jeg gerne sige. Og de har lagt nogle booby traps, som gør, at man lige pludselig synes, som den der, ikke? Man forsvinder lige lovligt langt ned. Jeg vil sige, vandet er ikke meget mere end lige over frysepunktet. Det er koldt, det vil jeg gerne sige. Og så kunne de godt have lagt en bedre belægning. Der er et kæmpe hul. Wow, det skulle jeg ned i. Helt vildt.
Så nåede vi dagens distance på 20 km fra Hundesø, som var trailstart, og en morgen 20 km til Kanocentret, der ligger på den anden side af søen. Han er lige der. Og her ligger den første hytte. Jamen, jeg tager en uautoriseret pause for at lave en video. Og vi er jo vel på vej i Grønland. Ude på en sø, hvor vi skal tilbringe det meste af dagen. Frem til næste overnatningssted, som er Canoe Center. Vi har medvind. Det er en fest, vil jeg bare sige. Lige i ryggen. Der er ovenikøbet lidt sol i dag, så det er også en fest. Ja. Er der mere, vi kan sige nu? 20 km. Ja, 20 km i igen. Og det er hyggeligt. Det er mega hyggeligt. Det er sgu fint. Ja, jeg har lige spurgt Knud, fordi jeg glemte at tage vand med. Men vi har fundet ud af, at det går nok. Fordi der er masser af vand. Det er med vildmarksmad, det her. Vi har været nede og fange dåstuen, du. Nu skal den tilberedes. Like for free in this economy? Where did you guys start today? We started like 12 kilometers before Kata Peak. And then first walked, and then we're lucky he left us a canoe. Yeah. Så vi starter her ved Canoe Center, og så får vi det ved søen, og så skal vi op igennem dalen og op forbi bjerget, vi kan se hen til næste sø på højre hånd, forbi den, og så går det opad. Der er den der bjergbrystning der, ned til, kommer vi ned der, ikke? Jo, kommer vi ned. Og så hytten der. Ja.
Nå, ja. Så det træ er lige nu ikke så sjovt. Jeg har åbenbart fucket mit knæ op på en eller anden måde. Så jeg har rimelig ondt i knæet, når jeg bukker det. Så jeg går sådan lidt og halter og bruger stavene ekstra meget. Det er lidt noget lort. Så satser på, at det bliver bedre i morgen. For ellers så må vi gå ned til et sted, hvor jeg kan blive hentet med en båd eller et eller andet. Jeg har fandme ikke lyst til, at det slutter nu. Så ja, løsningen indtil videre er blevet, at jeg har taget mine ene støvler af, og så har jeg lånt en krok af Christian, der passer. Så jeg ikke har så meget vægt på foden, når jeg løfter den. Det hjælper noget, fordi det gør ondt at løfte foden. Så jeg tror, jeg har overanstrækt den senere eller et eller andet. Ja, sådan kan det gå. Med tunge støvler. Så nu fik jeg også fod. En tager, en våd. Woohoo! Men har fucking flot. Altså. What a fucking view. Ja. Godt gået, sådan noget. Det er kraftet med hårdt at bestige et bjerg. Ja. Uden at bukke i knæet. Ja. Det er så blevet dag 4, og de andre er gået afsted, og vi holder hviledag. Og så er vi ved at finde ud af, at vi kan blive hentet om 2 dage af en båd. Og så må vi sejle det sidste stykke til Sisimiut, fordi mit knæ det er dumt. Det var en fucking hård dag i går, og humpe afsted. Så den får lige en hviler i dag, og så er der 14 kilometer eller sådan noget til, hvor der kan komme en båd og samle os op. Det er pænt nederen, men better safe than sorry, I guess. Ja. Men, så det bliver en lidt lang dag, men der er flotte omgivelser.
Jo tak, så er vi her. Efter at have gået nedad i en halvanden times tid, så er det nu lige frem. Desværre er det lige frem igennem sump. Sådan her. Vand resten af vejen, inklusiv et par river crossings. Vand så langt op. Og så er der en bro ude i midten af vandet, så man kan undre sig over, hvorfor der er der, når man nu alligevel er blevet våd. Så den prøver vi også at finde. Så det er vel de næste timers swamp walk. Yeah! Fucking nederen. Det er noget pis. Noget rettigt lort. Men altså, sagen er jo det, ikke? Du behøver at have 2 knæ for at kunne vandre. Så lort med lort på. Hej. Ja. Skal du gøre det igen, du? Så kan jeg godt fortælle, at så står vi sådan ligesom i alene i vildmarken og har trykket på knappen. Og så bliver vi hentet af en båd, som kommer og spørger, vil du gerne hjem nu? Svaret er nej, men det bliver vi nødt til. Ja. Det er et lorteben. Lorteben. Så nu tager vi ind på skadestuen. Jo. Så ser vi, hvad de siger. Så skal det nok blive fint igen. Så nu står vi bare og kigger på tigevandet kommer ind. Ja. Det er yderst interessant, altså. Kommer det ind her. Og på et tidspunkt så bliver det højt nok. Inden for en halv times tid, til at båden kan komme op. Den ligger sandsynligvis derude af et eller andet sted lige nu. Så skal vi bare ud på den båd. Ja. Det er så langt, at så lader man lige op.
så kom vi til Sisimiut. Og ikke lige på den måde, vi havde håbet eller forventet. Men Jan var super sød og samlede os op. Og nu kan han os op på hotellet. Og så kan vi få et værelse der. Og så må jeg lige en tur forbi skadestuen, så vi kan få et papir på det lorteknæ. Ja. Men vejret er godt. Jeg skal ind for at høre, hvordan du er klar til. Det er så blevet dag 9, og det var i dag, det var meningen, vi skulle komme til Sisimiut. Jeg har været hos lægen. Jeg har forstuet knæet, måske lavet en lille skade på menisken. Det er svært at sige. Jeg halter stadig, men det er hyggeligt at være i Sisimiut. I aften er der grønlandsk buffet, som vi skal ned til, og vi har været rundt og se byen. Christian er lige ude og gå en tur i dag. Ja, så flyver vi hjem på mandag. Men ja, tak for turen, Grønland. Og der er en grund til at komme igen. Mangler lige halvdelen af trailen. Men det har fandme været fedt, og jeg glæder mig til næste gang.